Hej, det er Pernille og Christine her fra Spirekassen. Pernille skal i dag så. Jeg skal så denne her fine køkkenhave for begynder. Og Pernille har jo faktisk aldrig nogensinde sået en køkkenhave. Nej, jeg har faktisk overhovedet ikke særlig grønne fingre. Christine, hvor langt skal der være imellem? Du skal jo så en række. Du skal drysse, ligesom hvis du vil drysse salt på en mad. Ja. Styr på det? Ja, altså, men jeg har kun styr på det, fordi jeg kigger på den bedeplan, som der var. Så jeg kan se, hvilken rækkefølge jeg skal så. For pokker, du har siddet i din første køkkenhave. Ja. Ja, du sagde.